Roshan Hernandez. Kelly Roshan Hernandez. Sí, la estaba ajena. Spagat, ikke? Hvad hedder det andet? Split, ja. Kan der også sidde spagat den anden vej? Til den anden side? Nej, skal sidde spagat den ene vej, sådan her. Ja, sådan. Yes. Godt. Der kommer pigen dernede. Hej, hej. Ikke kravle op, skat. Farligt, hvis du rører ned. Kan hun også noget? Sæt højt. Kan hun lave værmøller? Må jeg se? Så vis hende lige, hvordan man skal lave en værmølle. Ja. Kan du også det? Wow, det var flot. Spagat og split. Wow. Hun er også med, ikke? Hvad hedder du? What's your name? Emmy? Lige se, der står på hænder. Ja. Skal vi prøve vandrutsjebanen? The water slide? Hmm? Nå. Ja, ej ja. Skal vi lige prøve vandrutsjebanen, så vi får kølet fødderne? Jo, så kom. I kan jo sidde sammen i den øverste. You can sit together, if you want. Ah, de er låst. Hvorfor det? Nu må vi lige spørge om. Det burde være åbne. Skal vi lige gå ned og spørge? Excuse me? Er det closed? Okay. 10 minutes. Vi holder lige pause i 10 minutter. Så døb lige tæerne. Det vi tager, så går vi lige op og laver gymnastik.
tage den her kamera. Så. Hvad skal I så lave? What you wanna do? Går du også til gymnastik? Are you also going to gymnastic? No, okay. What city do you live in? Where do you come from in Sweden? What city? Where do you live in Sweden? Malmö? Emil fra Lønneberg? Nej. Jeg forstår ikke, hvad jeg siger. Så lav en værmøl eller et eller andet. Stå på hænder. Må jeg se, der står på hænder? Wow. Yep. Okay. Kan du stå på hænder? Lad mig da se, du skal da øve dig. Du skal også lige, din mor vil se det. Ja, næsten. Igen. Can you do that? Oi, oi, oi. Nå, jeg skal lige på toilettet, så kan I lige filme. Du må ikke trykke på noget. Vil I lave ved vandet, eller hvad? Jeg tror, hun skal ned og noget at drikke. Ja, så går ned og noget.